Vi skal regne minusstykket 83 minus 27. Først kigger vi på den bagerste søjle, det vil sige 3-tallet og 7-tallet. Her kan vi se, at 3 er mindre end 7, det vil sige, at det øverste tal er mindre end det nederste. Når det gør sig gældende, så kan vi sætte en lille streg over 8-tallet, der jo står for 10'ere, og så kan vi veksle en 10'er, og så skriver vi 10 over 3-tallet. Dermed har vi ikke kun 3 stående, men 10 plus 3, og det giver 13. Nu gør vi så det, at vi tager og trækker 7 fra 13. Det giver et 6-tal, og det skriver vi nu hernede under den første søjle. Nu kan vi så hoppe frem til den næste søjle, hvor der står 8 og 2. Og her skal vi lige være opmærksomme, fordi når der står en streg over 8-tallet, så skal vi trække 1 fra. Derfor skriver vi 7 minus 2, og det giver 5. 5-tallet kan vi nu skrive herover under søjlen. Dermed er vi blevet færdige, og vi kan se, at 83 minus 27, det giver 56.